Jeg er Kalleman 812, og så er det blevet tid til afsnit eller episode 4 af StarCraft 2. Vi er, hvor vi slap sidst. Vi er kommet ombord på den her Hyperion, sådan en Star Cruiser. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder nu. Vi går bare direkte i gang med vores fjerde mission. Så lige, der er muligvis noget at vælge med. What's your general status, Matt? Det var der. Der er to planeter. We picked up a distress call from the planet Agria. There's a colony there under attack by the Zerg. Your convict buddy Tychus lined up a mission retrieving another artifact. It's on a Protoss shrine world called Monolith. Super. Så vi har to missioner. Enten skal vi ind og hente sådan en artifact, eller også skal vi hjem og hjælpe nogen, der er distress call. Og vi tager selvfølgelig de her distress call først. Det må være det, der haster mest. Og der får vi de her firebats, kan jeg se. Og der kommer vist muligvis et eller andet herovre lige om lidt. Any ship receiving this transmission. The Zerg are invading Agria. The Dominion abandoned us here. We're just a small farming colony. We've got to evacuate before we're overrun. If you can hear this message, please help us. Super. Og man kan se heroppe, hvad man får af rewards, altså i kontanter, efter man har fuldført missionen. Og så er der også noget, der hedder research opportunities. Og de ligger rundt omkring spredt på mappet. Der er mulighed for at finde tre her, og dem vil jeg prøve at gå efter, fordi de kan godt betale sig senere hen. Her kan jeg få fire og kan få lidt flere penge. Men det er ikke, fordi den her forsvinder, så det er bare spørgsmål, nu tager vi den her først. Så lad os lige komme i gang med den. Den skal lige loade lidt. Incoming transmission. Thank you so much for responding to our distress call, Commander. I'm Dr. Ariel Hansen, and I represent the people of the Agria colony. Pleasure to meet you, Doc. You can call me Jim. What's the situation? The Zerg have overwhelmed our planetary defenses. The colony is lost. For the past 12 hours, we've been evacuating people to the nearest starport, but the Zerg attacks have become so intense, we can't get any more through. If you can guard the highway, we can start sending the remaining groups every few minutes. Don't worry, Doc. Super. We'll get your folks through to that starport safe and sound. I pray you're right, Commander. The Zerg are more terrible than I ever imagined. Det er altså en escort quest. Det er en af dem, jeg hader. Men lad os nu se, den her er ikke så slem, så vidt jeg husker. Så det prøver vi ad. Der er nogen, der har kommenteret sidste gang, hvorfor jeg ikke klipper, når den loader. Ja, det kunne jeg godt. Men jeg vil lade være. Så slemt er det altså heller ikke. Og så der plejer altid at være et eller andet, jeg gerne lige vil sige i mellemtiden. Så det plejer at passe meget godt. Og jeg har også spurgt sidste gang, om folk vil have en lille smule mere information om de units, man bruger. Og det ser ud til, at der er interesse for det. Så skal jeg prøve at forklare en lille smule om, hvad de forskellige units kan. Det skal dog siges, at der er sket rigtig meget med spillet siden, ja, det er snart ved at være sådan et helt år siden, jeg sådan rigtig spillede det. Så der kan altså godt være nogle ændringer, jeg ikke har fanget. Der må I endelig kommentere, hvis der er nogen af jer, der sidder og spiller derude, som kan se, at jeg er helt fra den. Så må I jo lige skrive det i en kommentar og få rettet det, jeg siger. Ellers så vil jeg mene, at jeg stadigvæk har nogenlunde forståelse for, hvad de forskellige units gør. Og jeg kommer slet ikke ned i detaljer, der er nogen, der er super hardcore til, hvad de forskellige units kan og gøre. Så der er sikkert nogle fejl undervejs, men jeg har i hvert fald en grundlæggende forståelse for de forskellige units, så jeg kan prøve at forklare lidt om, hvad man kan med de forskellige, hvis altså ikke det er alt for komplekst. Og det skal siges her i kampagnedelen, så har man netop sådan nogle ekstra ting, som ellers ikke er med i spillet, og dem kan selvfølgelig ikke forklare så meget andet om, end hvad der nu er i kampagnedelen om den. Men der er mange af de grundlæggende ting, som vi i hvert fald godt kan snakke lidt om. Lad os se, nu skulle den snart være der. Og så her, I gerne vil have at skulle klippe. Det kunne måske også. Gør det ikke. Snakker. Og ja, der er delte meninger om det her StarCraft. Der er nogen, der synes, det er piskedeligt. De vil gerne se nogle flere Minecraft-videoer. Som altid, når jeg laver alt muligt andet end Minecraft, så skal I se det sådan, at alternativet var, at der slet ikke var kommet noget ud. Så kan man sige, at det er ikke, fordi I går glip af en Minecraft-video. Der havde ikke været en Minecraft-video i stedet for den her video, så har der bare slet ikke været nogen video. Så det er en bonus, og det er der også mange af jer, der har forstået, at, og dem, der siger, at de kun følger min kanal for min Minecraft-videoer, som mange allerede har skrevet, så sørg dig for kun at klikke på det, der er Minecraft, for der skal nok også komme nogle Minecraft-videoer, og alt det andet kan du så bare lade være med at klikke på, og lade være med at se. Jeg skal ikke spille din tid, men du har selv muligheden for at sige ja eller nej til de videoer, der bliver postet på dit feed. Det burde ikke være så frygtelig svært. Jeg gør det, fordi jeg kan lide det, og fordi jeg synes, det er sjovt at lave. Og ikke nødvendigvis, at der er en masse views i det. Selvfølgelig laver jeg ikke en kanal, uden at der skal være nogen folk, der ser det. Men det er jo altid en balancering, og der er jo masser af folk, der ser det her, skal jeg lige sige. Så det er ikke noget problem. Men det kan godt være, at det ikke er alle sammen, der ser det, og det er helt fint med mig. Okay, den tog lidt lang tid den her gang. Så, sker noget. Yay! Sådan, vi kører. De her skibe får man senere. Det er bare sådan nogle helt normale transportskibe. Sjule
Og vi har fået de her firebats, og det er en sådan tankenhed, der skyder med ild, og de er super gode mod circlings specielt. Altså små, lette units, der kommer her for eksempel. Der er de helt fantastiske. Åh, det lagger lige en lille smule. I got us some firebats, cowboy. These suckers have got flamethrowers that'll roast the Zerg, but sådan. Good. Og de har selvfølgelig også en pæn armor, de her. De kan tåle en del, så de er gode at have stående i frontline. Og specielt når vi snakker de her små units, de vil ikke de er ikke meget værd i forhold til tanks og sådan noget, men nu skal vi lige have sørget for, at den her medic ikke bliver nakket. Fordi den skulle gerne kunne heal de andre. Så kan de gå hele sig selv. Men vi skal herop, og så har vi en lille base her, vi om lidt kan gå i gang med at bygge. Skulle jeg mene. Thank goodness you're here. Ja, vi får control med det. I'll give you control of the main building, so you can help us evacuate the colony. Skal lige save. Det er åbenbart et stort projekt. Vi bygger nogle drones, og vi laver en... Hvorfor har jeg ikke fået kontrol over dem? Nå. Det har jeg åbenbart ikke endnu. Men vi skal selvfølgelig have bygget et eller andet her. Lad os få nogle marines. Og de skal også i gang med at harvest noget gas. Og så skal vi faktisk også have frygtelig meget gang i en barracks, så vi ikke løber tør for mænd. Vi har lige lidt tid til at bygge, og her, så længe man er i den her, så står der altså defensive turrets og sådan noget, så det er ikke det største problem. We'll need to escort the convoys all the way to the main starport for them to have a chance of escaping this planet. Det er i orden. Der kommer lige om lidt en escort her. The first convoy from Lark's Crossing will be moving out soon. Jeg må godt vente lidt med at komme. Og så tager vi lige den her over og bygge en barracks. Barracks er jo bare sådan en helt basal enhed, som giver, at du kan have råd til flere mænd. Hvis nogen af der spiller de her slags spil, så er det næsten helt basalt. Den står heroppe. Jeg kan have 17 mænd ud af 19 mulige, og snart jeg bygger en barracks, så får jeg 5 flere, jeg tror. Det er faktisk ikke engang. Det er lidt tvivl om. Det giver mig i hvert fald noget ekstra supply, og det er selvfølgelig alt afgørende. Jeg vil rigtig gerne lige have gang i de her nede, det er derfor, jeg bruger tid. De miner jo til mig, og hvis man ikke har ligesom fulgt op hernede, så går det rigtig lang tid med at skaffe... skaffe ting og sager. Den her, den kører nok desværre lige om lidt, og jeg er lidt underbemandet. Det er ikke helt godt. Men nu har vi i hvert fald fået lavet en barracks mere, og så kan vi begynde at lave flere af de her SCVs. Det de kan kun bruges. Det er bare sådan nogle drones, der bliver brugt til at mine mineraler. Don't stop for anything. Så. Let's roll. Nu kører de allerede. Det er desværre lidt for tidligt. Så vidt jeg husker, så møder jeg en lille patrol undervejs. Så forhåbentlig får jeg plads til lidt der. Og vi kan lige se ham med. Kommer lige en gut mere med. Og der er også lidt med på den her i forvejen, så det er heller ikke helt tos. Nu ser vi lige ad. Det skulle ikke være slemt i første omgang. Og faktisk er det rimelig dumt, jeg har de her medics stående i foran. Sådan, vi skal have de her firebats forrest. De skal kunne tåle de slag, der kommer. Someone had the right idea of building bunkers to defend the roads. Why are they empty? The Dominion military abandoned them when the Zerg attacked. They didn't give a damn about the colony. Sorry to hear that, Doc. Den skal vi selvfølgelig have fyldt op med nogle mænd. Og det gør vi lige om lidt. En firebat, den fylder desværre 2, så kan være, kan man sige, marine, der kan, ellers kan der være 4 personer i, men en firebat, den står for 2. Så der kan kun være det. Og nogle af de her research opportunities, de ligger rundt omkring. Udover det, så ligger der også det her, som vi også rigtig godt skal have. Og der ligger også noget hernede. Det gør vi lige, når vi får en lidt større gruppe, så samler vi lige til at kunne komme rundt her. For det hernede ligger der også noget. Der ligger ret sikkert på, at der ligger en af dem. Zergs, de kan borrow, eller burrow hedder det vist. Altså grave sig ned. Så det I så der, så de ligger ned under jorden, der kan man så have nogle units, der kan scout dem. Det er typisk noget fly eller andre. Det kan også være, der er sådan nogle tårne, man kan bygge. Der kommer lidt der i hvert fald. Det er altså en fordel, hvis vi går herind i tårnet, og det skal ikke være medics, der går derind. Så får vi lige smadret dem ved at sidde inde i tårnet. Klart en fordel. Og den her, den skal bare smadres så hurtigt som muligt. Så den ikke ligger det der creep, hedder det. Det er både så Zergs, de får en hvad hedder det, ekstra attack speed. Der var en research opportunity, den er lige der. Så det var en af dem.
den lå, det kan man sige, meget åbenlyst. Det er jo nok fordi, at man lige skal lære folk at, at bruge det. Den her skulle gerne blive nakket nu. Vi mangler simpelthen, det er noget rigtig lort. Det er jo desværre det her med multitask, men nu kom den første i mål. Vi smikker lige herned, og så skal de her skynde sig i gang med at bygge nogle flere. Jeg har forsømt det her frygteligt. Vi bygger lige en barracks mere. Så kan vi lave mændene lidt hurtigere, og vi kan også bygge sådan en engineering bay. Jeg tror bare ikke, at der er... How can we be expected to guard the whole thing? I reckon we can use a mobile force to keep it clear, or build more bunkers to block the approaches. Either way should work. Vi sender lige den her op for at reparere, og så kan den komme tilbage. Kommer vores lille task force her tilbage. Og de er forhåbentlig gået i gang med at bygge lidt mænd nu til mig. Og der er ikke så meget i den der mere. Det her det er jo bare mineraler og gas, og det er to ting man skal bruge. Det er typisk nogle lidt mere avancerede units, der har brug for gas, og de mere basale units, som egentlig jeg skal bruge her, har brug for, for mineraler, så det ja, jeg tror ikke jeg har brug for så meget gas. Vi smækker lige de her op i den første bunker. Og det kunne vi vel egentlig også godt gøre med sådan to. Ej, det venter vi lige lidt med. Der kommer lidt forskelligt her. Nå. Og her, vi kan simpelthen upgrade, det var jeg klar over, men man kan lige upgrade sin unit her. Der kommer flere upgrades senere hen i spillet nu, fordi vi er så tidlig stadie, så der er ikke så meget, man kan upgrade med. Og her, der skal man helst have sådan helt pladen fuld hernede, så er den sådan nogenlunde mættet hernede, så jeg kan godt have råd til et par stykker mere. Og den her skal vi jo helst have gang i. Måske også lige have nogle medics mere, tror jeg. Og den har været op og reparere den her op, det er super. Og de ligger her. I kan se, firebatten, den fylder rimelig meget. Get to the starport, move it. Så kører vi lige en ny ting her. Hov, der var faktisk nogle mineraler herovre. Det er åndssvært ikke lige at tage dem. Og nu kan vi, nu var det ikke længe, så tror jeg, der er en gruppe stor nok til, at vi lige kan komme ud og kigge lidt i landskabet. Men der er, så vidt jeg ved, baser og alt muligt crap, så vi skal også passe lidt på. Og vi skal også have bygget nogle flere, de her, se, nu kommer der en hel herre her, men vi skal selvfølgelig lade sørge for, at de bliver taget af, her, vi skal bare hjælpe dem lidt. De her kan også indeholde troops, skal lige siges. Så det gælder om at få dem væk. Og den her er faktisk taget lidt skade, så det kan godt være, at vi lige skal have en, en drone op og reparere den. Og så kan den desuden også bygge nogle flere. Hov, de der er lidt mere hårde units. Det er deres Zerg's range units. Det er, de er ikke så slemme. Hov, der var der lidt her. Her skal vi også have bygget en sådan en af de her. Hvad hedder det? Barracks. De her skal vi lige have fraget. Sådan der. Og der, så længe der er det her creep på, så kan man ikke bygge. Så det gælder altså at spamme og få det væk. Og det her, det er rigtig ærgerligt, fordi nu kan det være, at den her faktisk ryger. Det er faktisk super ærgerligt, det der. Det var super dumt gjort af mig. Men sådan er det. Og de her, de skal bare nakkes. Det ser ud til, at de er sådan nogle elite units endda allerede, det ved jeg ikke. De ser lidt hårdere ud, end de plejer. De her, de skal lige smadres, og den der skal væk. Og herover kan der også komme lidt fra. Men sådan lige umiddelbart, så klarer den der det. Så vi skal bare ned igen.
den her, det er nu... Okay, jeg har i hvert fald mange mineraler, så nu skal jeg jo bare i gang med at få bygget den her. Vi skal have nogle firebats, og så skal vi have en masse marines. Og så skal vi have den her op og reparere her. Og vi skal have en til herop. Vi skal bygge sådan en. Og vi skal også have en herop. Og bygge sådan en her. Det må sådan lige være det basale. Og så kan vi jo lige gøre det, at vi tager sådan en, et hold op hver. Og sender op, der lige kan stå her. Og garde. Og de skal så sidde inde i den her, så snart den er færdig. Og ellers så er der sådan nogenlunde styr på det her. Vi skal måske lige sørge for, at vi ikke snart lige om lidt brænder inde. Det har jeg allerede gjort. Vi skal bygge nogle barracks. Og der blev jeg det, man kalder for supply locked, fordi at jeg er for doven til at få bygget nye barracks. Det skal man jo helst have styr på hele tiden, så man hele tiden løbende har de barracks, man skal bruge, og det er jeg super dårlig til. Det er selvfølgelig ikke så smart. Den her, den har bygget her. Commander, another convoy will be heading out soon. Vi bygger en til, og så stiller vi den her. Og de her, dem smækker vi ind her. Så bygger vi sgu en til. Og de her sætter vi ind her. Og så bygger vi også en til her. Fordi vi kan. Og nu var det ikke længe, så de her er klar. Og det her kan vi lige smække ned. Og det her, det er sådan en okay her, vil jeg sige. Vi skal bare have nogle flere marines. Det kan vi godt bruge. De marines skal skyde op i luften, det kan firebats ikke, og medics, det kan slet ikke gøre noget som helst skade. Det skal man selvfølgelig lige sørge for, hvis nu kom der jo nogle af de her, der flyver op i luften. Ikke fordi de gør så ikke så meget, men det er meget godt lige at kunne nakke dem. Don't leave without us. Så kører vi igen her. Eller kører, det gør vi så ikke. Vi skal i hvert fald afsted igen, og nu synes jeg, at den her er ved at være så stor, så jeg synes godt, vi kan prøve at udforske en lille smule mere. Vi vil godt lige have de her to ekstra marines med. Sådan. Der var kommet der en. Det skal man passe lidt på med, de ikke står og laver nummer. Den der kan faktisk stå dernede og skyde op på det her uden at jeg kan gøre noget. Men den der kan så heldigvis reparere uden for dens range. Det er ikke helt tosset. Jeg kan desværre ikke tillade mig at gå så langt væk på grund af alt det her. Så jeg bliver nødt til at gå tilbage. Men der skal vi ned lige om lidt. Og den der klarer sig heldigvis. De her drones, de opererer automatisk, når de har mulighed for det. Ja, slap nu af. Slap af. Så sådan en enkelt barracks, den klarer sig rimelig godt, og de tager jo intet skade, når de sidder derinde. Det eneste, man skal på, det er sådan en range unit, der rent faktisk godt kan gøre en del skade. Den her skal vi bare have lakket. Så kan vi så godt skynde os herop, fordi de kommer selvfølgelig her lige om lidt. Så må så. Bare må få dem nakket. Det var ikke så godt. Se, der kommer faktisk en flying unit. Så derfor er det vigtigt at have marines. For ellers så kunne man intet have gjort, hvis jeg bare havde haft de her firebats. De kan altså ikke gøre noget som helst på dem her. Nu tager vi lige og udnytter situationen, mens de her er her. Og får fyldt de her op. Det er jo rimelig vigtigt. Og det gør vi lige ledes her ned også. Og her tager vi lige nogle her. De kan godt komme derfra. Og jamen, vi skal bare bygge flere ting her. Vi tager nogle flere marines. Og et par firebats mere.
Så kører vi. Så begynder det at blive rimelig giftigt, det der. Og sådan der. Og den her skal blive, men de her skal med. Det her burde faktisk være nok til at tage konvojen alene. Det der, ved du hvad, det gør, det der kommer der, skulle faktisk være nok. Så nu tager vi den her lille gruppe og går ud med den. Der går nok lige overvægt af medics. Sir, we just detected Zerg organisms entering the upper atmosphere. I can't give you an exact fix, but they're heading your way. Det der, det er sådan nogle tumors, som spreder det her creep. Det er typisk, fordi der er en base i nærheden. Men her er der faktisk sådan en Zerg-ting, og jeg kan love dig, for der er sikkert nogen begravet her i jorden. Det var der også. Men den her skal vi selvfølgelig have, for vi skal have de her research. De er super fede. De giver en mulighed for at få sådan nogle upgrades, og det, det er rimelig vigtigt, vil jeg sige. Jeg ved faktisk, jeg tror faktisk, den anden ligger et helt andet sted, men nu kigger vi lige her. Jeg mener, de har en base op. Nå, der er i hvert fald nogle mineraler, vi lige skulle have. Men jeg tror, vi er ved at nærme os basen, så der skal vi nok ikke så meget længere. We have another convoy ready to be escorted, Commander. Ja, det der inde er basen, fordi der står de her. Ja, hvad hedder de? Spinecrawlers hedder de. Her laver vi lige en lille her mere. Nå, der er ikke en skid her. Den skal vi have hernede så, fordi det her, der kommer noget. Og den her skulle gerne begynde at køre lige om lidt. Så det er super. Så nu undrer sig over nemheden af spillet, så er der stadig, fordi vi er på nogle af de første baner. Og jeg skal nok få lidt problemer senere hen, og så er jeg jo selvfølgelig heller ikke den bedste spiller i verden, men ja, det skal vi nok. Det skal nok blive lidt sværere. Everyone's here. Let's go. Godt, så der var den sidste. Så har vi fået de tre, der er tilgængelige. Det er jo super smart, man også lige ved, der er tre, vil jeg så lige sige. Står sig op. Så nu mangler vi kun at eskortere de nødvendige, der nu skal eskorteres. Og den, de er her. Jeg kan ikke huske, hvad der ligger hernede. Der er i hvert fald nogle af de her, jeg ikke har taget endnu. Se. Det der, det er sådan nogle, hvor der bare kommer Zergs op af, så der skal man bare være parat. The colonists are hurting. We gotta save them. Her kommer der bare mange. Så er det bare at være parat her. Zerg are attacking the convoy. Let's rock! Jeg er nødt til at følge med konvojen her. Den her skal vi lige have nakket. Sådan. Se, det fungerer jo fantastisk, de her. Så står der lige de to barracks her, og de har styret på den der. Man kan få senere hen også nogle upgrades, så de her barracks, de bliver federe end de er nu, og jeg har jo også netop researchet rangen på dem, så vidt jeg husker. The Zerg have gotten through. Take them down. Hvad snakker de om? Der er sgu ikke nogen, der er kommet igennem nogen steder. Og det var herover, var der lige kommet nogen. Det er vist det. Skal vi lige gå her tilbage, og så tager vi lige den næste, så har vi også en stor her efterhånden. Og her har vi en lille her stående. Vi bruger til at udforske mappet, så kan vi lige rende rundt og lige genere dem her lidt til sidst. Jeg kan lige se, hvad der er der. Jeg er ret sikker på, at der bare er en base.
det man kan høre her, lyden, det er de her mennesker, der render op. Dem skal vi høre hjælp 50 af. Så nu er vi lige ved at være der. Nu mangler vi den sidste konvoj, og så skulle det være det. Vi behøver ikke at lave flere mænd, men vi kan da godt lave nogle firebats mere, og et par medics mere, og en marines mere. Det her, det er sådan set en rimelig habil her. Sir, I'm picking up seismic disturbances closing in on your position. I think it's some kind of tunneling, Zerg. Wonderful. It's just like him to keep things nice and interesting. Jeg tror bare, det her, det er de her, den kan jeg faktisk ikke huske, hvad hedder. Igen, det er lidt langt siden, men Zergs, de har sådan et tunnelsystem, hvor man kan bygge to ender. Man skal bare først bygge den ene nedgangstunnel, og så kan man ellers bygge udgangstunnelen, næsten hvor man har lyst til. Og så gør det altså, at man kan skyde genvej med sin hær, for eksempel midt i fjendens base, hvis man kan komme til det. Så har man direkte adgang og springe over en masse. Super smart lille system. Skal vi se, hvad der er herinde? Der er spinecrawlers, kan I se. Og der er også, hvad hedder de? Kan jeg ikke huske. Men de er lidt mere giftige. Dem bruger de ikke i spillet, det, så de står der bare for at bevogte. Vi siger, de skal hold position. Ja, den kommer lige om lidt, så er vi klar. Så skal der ikke være så meget mere i det. Det her, det skal nok holde stik. Vi kan selvfølgelig bygge sådan en her. Jo, det er godt lige bygge her også. Det er mod luft, halløj. Hvis der kommer nogle flyveting, så skyder den her dem ned ganske effektivt. Og de holder desuden også øje med ting, der er hidden. Så det vil sige, hvis de har sådan nogle, man så kan godt kravle under jorden, så kan man normalt unit ikke se dem, men det kan de her turrets altså. Så det skulle være lidt svært at komme forbi. Nu bygger vi sgu lige to her. Is the road safe up ahead? Guess we'll find out. Okay, men det her. Det skulle altså gerne kunne gøre det, ellers så vil jeg da blive lidt overrasket, men vi kan da lige bygge lidt flere her, så tager vi lige en masse firebats. 33 units, det er rigtigt. Rigtigt. Der kommer lidt der. Den smadrer vi lige. Og jeg mener, at den her gang, nu kommer der flere, endnu flere af de her og nogle nedfaldende ting, som der var før. Der kommer en masse her, kan jeg se i hvert fald. Det der. Tunneling. De der skal bare nakkes. For ellers så har de mulighed for at smække ting op af de her tunneller, og det kan de sådan set blive ved med, alt efter hvor mange de nu har stående i deres base. Så den gode ting er bare at få nakket dem så hurtigt som muligt. Og det er i hvert fald det, de gør meget i det her spil, kan man sige, når du spiller kampagne. Hvis du spiller multiplayer, er det måske ikke så vigtigt, fordi det, så har, ved du godt, at modstanderen har x antal herrer stående, alt efter hvornår du er henne i spillet osv. Men her, der kan det netop være sådan en ting med, at man skal altså være lidt hurtig, eller så bliver man lige pludselig totalt overrun, fordi de har en milliard ting stående i basen. Ja, så kommer det lidt her, men det er jeg ret sikker på, at den tager her. Skal vi lige hjælpe med den der? The convoy's in danger. Hit them, boys. Nej, konvojen er ikke i fare. Se, de skyder. De smadrer dem totalt. Det er der også. De hedder Nidus Worms, hedder de. Det er det, de hedder. Det hedder Nidus Tunnel, eller Nidus Network, tror jeg det hedder, hvis man skal research det som Zerg. Ved du hvad? Nej, vi skal lige ned til lige at... Vi skal lige nakke den, for der kom jeg vist lige. Der var lige en der. Den skal vi lige have skyndet os at nakke. Den skal jeg styr på. The colonists are hurting. We gotta save them. Sådan. Mens vi venter på, at de her de kommer i mål, det skulle de gerne gøre nu, der skulle ikke være så meget fare i det. Så kan vi lige gå hen og se, hvor meget vi kan nå at nakke herovre. Hvis vi når det. Ikke se, at vi når så meget. Men de skal bare lige have de sidste på plads, så er vi sådan set færdige. Jeg ved, der kommer vist egentlig muligvis et skib mere. Se det her. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder, de her. De hedder... det kan jeg ikke huske. Okay, der er mange her. Den er lidt, måske lige hård nok, den der.
kan se, at vi har faktisk tæsk her. En god ting vil være lige at trække sig lidt tilbage. Go. Lift off now. Oh, fint nok. Vi klarer den. We've lost the colony. Det er heller ikke meningen, man skal nakke deres hideouts. Der kommer alle mulige units her. De kommer senere hen i spillet, alt det her. Tada! Super. Så er det statistik. Og så har jeg fået nogle penge. Og den kan vi selvfølgelig bruge. Og nu tror jeg muligvis, jeg kan også bruge nogle af de research point, når jeg kommer tilbage til skibet. Så skal vi se, om det passer. Det kan godt være, man ikke kan det endnu, men det åbner i hvert fald meget snart op. Det er nok muligvis først efter den næste mission, der skal man netop ned og have en af de her hvad hedder det? Artifacts mere. Og det er dem, der ligesom giver mulighed for research, nemlig. Så det er nok først efter den mission. Vi ser lige, hvad de siger her. Mr. Badass. Great job, sir. Dr. Hansen's offered to stay on with us for now, and I think her skills will be invaluable. It's hard to believe I'm even here. Great to have you, Doc. How are you planning on pitching in? Well, your medical facilities are medieval, and your science expertise is non-existent. Perhaps I could start there. Ouch. Well, I guess you might be able to teach Stedman a thing or two. Welcome aboard, Doc. Ja, det er vist hende, der åbner muligheden for research. Det kan vi lige se. Skal vi lige snakke lidt? Just heard the news by now, Rayner. Looks like you're back in business. That I am, Mr. Hill. And fighting the Zerg and Dominion all at once is going to take its toll. Oh, ja, det er mercenaries, selvfølgelig. You got any guns for hire? But you know, the invasion makes it a seller's market right now. Still, your bartender over there makes a hell of a Mai Tai. So, sure, I've got some mercenary contracts you might be interested in. You're all heart, Mr. Hill. Det her, det er mercenaries. Mercenaries, de er altså lidt specielle, kan man sige. Der har du mulighed for i din barrack at tilkalde de her. De er vist, så vidt jeg ved, gratis. Eller også så koster de i hvert fald et eller andet beløb, ligesom de andre. Men du kan kun, der er ligesom unikke, så du kan kun have den ene unit. Og det er bare en unit af, hvad det nu er ellers her, som bare er det bedre. Det her Devil Dogs, det er selvfølgelig de her Fire Bats, som vi lige har set. Som er lidt federe end de normale Fire Bats, som kan lidt mere. Og der kommer forskellige ting, der bliver unlocked, og det koster så nogle penge. Og det kan man altså hire dem. I kan faktisk se nogle billeder af dem her. Det her, det er Warpigs, det er helt normale marines. Og det er 4 styk. Det vil sige, du får, som I kan se her. Nå ja, det er rigtigt, det er de her specielle barakker, som I kan se nede på billedet, man først lige skal bygge. Den plejer at være der i forvejen, når man starter. Og der kan man så gå hen og tilkalde dem. Så kommer de her ned. Og det er så 4 ekstraordinære gode marines. I kan se, de har en del mere liv og giver en del mere skade. Og her igen, der står faktisk, at man kan have 2 squads af dem. Så det går, at man kan have mere end en. Jeg tror, de var unikke. Det er de måske muligvis ikke. Det her, det er så bare nogle ekstra gode firebats. De har lidt mere i liv og giver ekstra skade. Og der kan se, hvad de koster. Men firebats, den kommer jeg ikke til at bruge så skide meget. Så dem har jeg ikke tænkt mig at hire. Der kommer nogle fede nogle senere hen, som I kan prøve at se på. Jamen, jeg lovede jo, at vi lige kigge det her igennem. I hvert fald meget af det, når vi slutter missionen, så vi kan starte på ny. Så lad os lige kigge, hvad de har at sige i de forskellige ting. Johnny Vermilion, UNN. We've got Kate Lockwell on remote feed from Agria, a fringe colony. Are you there, Kate? Okay, we seem to be having a sound problem with... I'm being told Emperor Mangsk is going to address us directly. Let's take you to his announcement already in progress. Det er som Mr. Bad Guy. My finest military minds are being brought to bear, and it's my pleasure to announce that they'll soon be led by the hero of Taurus himself. General Horace Warfield. Warfield? I thought he retired years ago. With General Warfield at the helm, and our finely honed Dominion military under his command, I have every confidence that this new Zerg threat will be contained very soon. There you have it, viewers. With Warfield in command, the Zerg Swarm will be defeated in no time. Up next, Rayner ups his campaign of terror just as the Zerg reappear. Coincidence? You decide after these messages. Super.
Ja, de andre er ikke så vigtige. Udover det meget lille sjove ting, man kan spille sådan nogle arcade-spil herover, hvor man så kan spille de gamle Asteroids og sådan noget. Jeg kan se, der er stadig ikke åbnet for Laboratory. Vi kan lige gå og se i Armory, om der er kommet noget nyt, vi kan researche. For nu har vi lige fået de her Firebats. Så kan I se, der står Firebatten her. Der står ikke så meget andet her nu, men der kan man trykke på den, og så kan man lige se den stå og spille smart. Så der... De plejer at gøre et eller andet. Gør den ikke noget? Nej. Jo. Så kan den danse lidt. Det var ikke så sjovt. Så ser, der er kommet. Der er sikkert noget med Firebats, som sagt. Ja. Large area attack og lidt mere armor. Det venter vi lidt med. Havde jeg slet ikke købt noget af det her? Synes jeg bestemt, jeg gjorde. Det kan godt være, at jeg ikke har gemt det ordentligt. Men her kan man increase rangen med bunkeren, og man kan også, hvor mange ekstra der kan være i bunkeren. Det kan også være ganske smart. Så kan der være lidt flere. Så kan der netop være, kan man sige, 4 marines og en firebat, i stedet for at der kun kunne være 2 marines og en firebat, eller et eller andet, ikke? Det giver en hel del mere firepower til bunkerne. Og ligesom rangen, der er, i stedet for de her units kan normalt stå på afstand, bare og smadre en bunker, uden den kan skyde igen. Men hvis du giver den lidt ekstra range, så kan den altså ikke. Så det kan være rigtig smart. Men ved du hvad, vi venter lidt med det her. Jeg kan ikke rigtig bestemme mig for, hvad jeg vil have, så det venter vi lidt med. Men det var vist alt for den her gang. Der kommer selvfølgelig snart, det må så være afsnit 5. Den tager vi næste gang. Men tak fordi I kiggede med, og hvis du synes om det stadigvæk, så husk at sige tryk på synes godt om knappen. Dem der ikke synes godt om, må selvfølgelig godt sige synes ikke om, men jeg vil da foretrække, at hvis det er bare fordi du ikke lige kan lide StarCraft, så bare lade være med at se videoen. Det rører mig ikke i hvert fald. Jamen tak fordi du tog med. Hej hej.